Hej, jeg hedder Inger Gammelgaard Madsen, og jeg har skrevet Rolando Benito-serien her. Det handler om den italienske efterforsker Rolando Benito og journalisten Anna Larsen. 10 bøger er det blevet til efterhånden, og jeg glæder mig bare rigtig meget til krimimessen her lørdag den 17. marts, hvor jeg så slipper nummer 11 bog i serien fri, der hedder Blå Iris. Og den kan bogsigneres i Føtex-standen mellem kl. 11 og 12 lørdag den 17. marts. Det gør jeg faktisk lige fra starten, fordi jeg skriver om temaer, og temaet i bogen er som regel også titlen. Og så starter jeg egentlig med at lave omslaget. Så det er sådan lidt bagvendt. Jeg tror, det er den der grafiker i mig, der gerne vil starte med omslaget, så jeg har det på plads, inden jeg begynder at lave indholdet. Og så får jeg også en sammenhæng imellem omslag, titel og indhold i bogen. Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor jeg har det i mig. Men så kan man jo sige, at det er jo godt, at det er på papir, at det er makaber kun. Og jo, det kan jeg sagtens blive. Nu er det jo en lang skriveproces, og når man så går tilbage og sidder og læser noget, man har skrevet for lang tid siden, så kan man da godt blive sådan helt overrasket over, at det er noget, man har skrevet, og tænker, hold op, hvor har du egentlig lige fået det fra? Så jo, man kan blive både chokeret og overrasket over, hvad man egentlig har af fantasi der i skriveprocessen. Det har jeg sådan set ikke. Jeg hører altid musik, og det er mærkeligt nok ikke uhyggelig musik, jeg skal høre. Det er, jeg hører bare P4, så det er bare musik, der kører sådan svagt i baggrunden. Det kan jeg også sagtens finde på. Så drikker jeg italiensk espresso-kaffe, ligesom min italienske efterforsker Orlando Benito han gør. Og jeg bliver spurgt, om jeg har en yndlingskop, og jeg har som gammel grafiker en Pantone-kop. I min yndlingsfarve er lilla, hvor jeg så har mit forlaget for Fallas logo på. Og det er så Pantone 519. Så det er min kop. Vi ses til krimimessen den 17. marts. Hej hej.